Efter at mange forskellige baneplaner i oplandet vest for Aarhus havde været diskuteret med lige så mange forskellige indføringsmuligheder til storbyen, blev det Vestergadekvarteret med banens store fortaler, hesteskosømfabrikant Christen Jensen, der fik gennemført den linjeføring banen fik, naturligvis med endestation i nærheden af Vestergade. De handlende behøvede nu ikke længere frygte, at deres gamle kunder fra Vestegnen gik andre steder hen. Aktietegningen startede i 1894. Staten tegnede 50% af den beregnede anlægssum, kommuner og amter 33,5% og private investorer de sidste 16,5%, hvilket viser, at en del private også troede på projektet. Anlægsarbejdet kom først i gang i 1899 og kom til at vare dobbelt så længe som planlagt på grund af uforudsete vanskeligheder med blød bund i Mølleengen ved Aarhus. Inden færdiggørelsen kunne der dog køres en udflugt for Hammel Handelsstandsforening med entreprenørens materiel fra Hammel til Fiskehuset ved Aarhus. Indvielsen fandt sted den 24. april 1902 med flere tog mellem Aarhus og Hammel. Her er anlægsarbejdet nået til skoven før den store dæmning ved Tulstrup. I Hammel flyttes et anlægslokomotiv på løse sporrammer gennem gaderne. I forbindelse med indvielsen var der indkaldt taxaer fra Aarhus til transport af de mange gæster. Indvielsen fandt sted den 11. juli 1914 med festligt pyntede tog med gæster fra Aarhus og oplandskommunerne. Ligesom Hammelbanens bygninger var Thorsø tegnet af Statsbanernes arkitekt Heinrich Wenck. To af datidens jernbaneentusiaster, fotograf Hartvig Albrecht og logofyrbøder Viggo Dagø, nåede i banens sidste driftsmåneder at optage de billeder og smalfilm, som ligger til grund for denne film. En kort sekvens fra strækningen Hammel-Thorsø er optaget af foranværende trafikelev ved banen Erik Christoffersen. Alle tre er i dag borte, men eftertiden får med denne film gavn af deres store arbejde og deres interesse for Hammelbanen. Vi starter en af vores rejser med at se Hammelbanegården i Aarhus fra Skovgårdsgade. Her er ventesalen med den store kakkelovn, billetlugen, rejsegodslugen og reklametavlen. I 1935 etablerede man perron ved Thorvaldsensgade for at lette adgangen til byens buslinjer. Hammelbanegården var en temmelig stor station. En del materiel var hensat bag kulgården. Her ses dampremisen og en skinnebus på vej til motorremisen. Foran dampremisen lå tømmerværkstedet og kulgården. Blandt det hensatte materiel står Kjellerupbanens M4, som brændte i motorremisen en måned før banens lukning. Hartvig Albrecht var noget af en spøgefugl. Her viser han, hvor besværligt det kunne være for en rejsende at have et påtrængende ærinde.
Vi er nu ved at gøre klar til afgang mod Hammel. Posten læses ind under kyndigt opsyn af portør Poul Munk. Trafikassistent Preben Winther giver afgang og tænder overkørslen ved Søren Frichs Vej. Skinnebussen ses her fra Ringgadebroen på vej mod Hammel. Vi kører ind til Harlev, passerer Stilling Randersvejen og holder ved perronen. Nu skal vi krydse toget fra Hammel, som består af SM1 med bivogn. Videre går det af strækningen, og vi nærmer os trinbrættet Galten, Losbyvejen, hvor der er rejsende. Vi kører her ind på Andbæk station, hvor blinklyset for Viborgvejen er i funktion. Her er det Hammel med remisen til højre, gennem en englænder, et skift og ind i spor 1. Pakhuset ses til venstre. Vi er nu på vej tilbage til Aarhus med skinnebussen og nærmer os Tovstrup station. Efter et kort ophold fortsætter vi mod Låsby med Harry Jensen på førerpladsen. Vi skal nu følge godstoget fra Aarhus fremført af nummer 5 og ved at være klar til afgang. Toget er nået ud til Brabrandsøen og nærmer sig Konstantinsborg, hvor vi skal optage en rejsende, en lokal landarbejder. Vi nærmer os nu Ormslev med mejeriets karakteristiske skorsten. Der udveksles gods ved pakhuset. Toget fortsætter op ad dæmningen mod Harlev. Her går i dag motorvejen mod Randers. Vi er nået til Harlev, hvor toget fra Hammel skal krydses. Stationsmester Søren Jensen sætter indkørsel for skinnebussen. Ejner Christensen retter på kasketten. Og de rejsende haster videre.
Vores rejsende fra Konstantinsborg bliver filmet, og vi er lige ved at få et smil. Der skal hentes en vogn i læssesporet, men først skal vi have fjernet en trolje. Så lykkes det, og vognen er koblet til. Vi kører frem mod hovedsporet og tilbage til togstammen. Det er Jens Peter Jensen, kaldet Sømanden, der kobler sammen, mens Henry Hansen ser til. Der arbejdes ved Foderstofparkhuset i Skovby. I Galten fik maskinen altid en tår vand og lidt olie. Her ser vi Ejnar Christensen på førerpladsen. Vi er på vej igennem skæringerne ned mod Galten Låsbyvejen trinbræt. Og derefter gennem Låsby Enge mod Låsby Station. Som vi passerer om lidt. Og videre over Skanderborg Hammelvejen mod Tovstrup Mølle. Et kig på lokomotivets styringsaksel på vej til Tovstrup, som vi kører ind til. Vi er tilbage i Aarhus en snevejrsdag. Igen er det nummer 5 med sort røg op ad skorstenen. Vi er på vej Viby Nord passeres. Der var ingen gods at udveksle i dag. Der arbejdes ved pakrummet på Stavtrup station. På grund af den beskedne godsmængde var der intet særskilt pakhus. Ormslev station er nået. Det sner stadig. Så blev det Harlev. Der arbejdes ved pakhuset. Og SM2 ankommer fra Hammel i spor 2. Lillering station havde heller ikke noget til godstoget i dag. Skovby station med Skovby korn og foderstof i baggrunden. Galten var banens største mellemstation, både af udseende og trafikalt. Låsby station, placeret 3 km fra landsbyen, fik aldrig den store betydning for selve Låsby. Sporup station, placeret lige langt fra Fare og Røen.
Anbæk station var tillige bolig for banemesteren. Godstoget er ankommet til Hammel. Og stykgodsvognen skal sættes ind til pakhuset. Huset i forgrunden er signalhus til indkørselssignalerne, og hullet foran er trappen til gangtunnelen under sporene til Præstemarken. Der er lidt mere rangerarbejde. En hvid vogn skal ud til slagteriet. Til venstre ses remisen, som nærmest hovedsporet var beregnet til skinnebusserne. Så er vi på vej til drejeskiven. Her vendes maskinen med håndkraft af blandt andre Harald Jensen og Severin Sørensen. SN2 med bivogn ankommer fra Aarhus. Og nummer 5 får igen lidt pleje af Severin Sørensen. Så er vi ved at være klar til afgang mod Thorsø. Og her går det ud forbi slagteriet, hvis sidespor ses i forgrunden. Tilbage til Aarhus med skinnebussen, hen over broerne ved Fiskerhuset, ned ad den store dæmning og under Ringgadebroen, til vi holder ved perron i Aarhus. Nummer 5 og 6 i remisen i Aarhus. Nummer 5 er ved at få repareret et element i overhederen. Den skulle holdes kørende til det sidste. Vi ser ud over baneterrænet i Aarhus. Pakhuset havde rampe for enden til lastbiler. Den lille rangertraktor MT1 ses her i aktion. Her ser vi broerne ved Fiskerhuset. Vindmåleren har relation til bremsen på DSB's rangerbjerg. Her er godstoget. Det er den sidste dag. Alt materiel er med. Maskinen er på vej til drejeskiven, og personalet lader sig filme,
På venstre Henning Sørensen, Severin Sørensen, Ejner Christensen og Poul Munk. Man drikker en gravøl. Og maskinen køres i hus for sidste gang. Næsten 54 års virke er ophørt. Forfaldet bredte sig. Broerne ved fiskerhuset stod uvirksomme. Skinnerne rustede. Og materiellet afventede dets videre skæbne. Nogle af de gamle medarbejdere passede stadig deres haver. Lidt forfald var der nu i forvejen, som Freddy Bendixen her illustrerer ved at trække et spir op med de bare næver. Lokofører Christoffersen på nummer 6 kører ind til Hammel, og maskinen løber om til den anden ende af toget. Søren Jacobsen kobler til. Vi kører over den store dæmning ved Tulstrup. Afgang fra Thorsø. Vi er der i Hammel, hvor maskinen drejes af lokofører Christoffersen, fyrbøder Ejner Holm Christensen og en portør. Fyret får et foder, og vi kører igen. Undervejs til Hammel passerede vi Salt Station, som var strækningens eneste mellemstation. Thorsø Station, Hammelbanens endestation. Her ser vi nummer 1 i forspand med Mariagerbanens nummer 8 for majfesttoget på Kolding Sydbaner i 1947. En stor begivenhed på banen. Nummer 1 blev også brugt til snerydningstog på Kolding Sydbaner i vinteren 1947. Og til de store flygtningetog fra lejrene i Kolding, der lå langs sydbanerne. Vandelbanen havde under krigen besøg af såvel nummer 1 som nummer 3. Her er nummer 3 sammen med Langelandsbanen nummer 2 i Limskov.
M1 blev i 1936 solgt til Vandelbanen og ses her i Limskov som M3. Her ses et uddrag af banens billetter. Fripas til banens personale. Rejsegodsbeviser, nederst et værnemagsbevis. Godsfrimærker. Og fragtbilmærker. I 1935 lavede kunstmaler M.A. Fisker i samarbejde med banen denne turistreklametavle, som blev placeret ved Thorvaldsensgade i Aarhus. Også banens rutebiler og nye skinnebusser fik et par roesnore med på vejen. Her er Fiskers berømte plakat. Det sidste reklamefremstød var for Aarhus Amtstidendes afskedstur med banen. Banen var populær blandt dens brugere, men der var for få til, at man ville opretholde driften. Her er afskedstoget på vej op ad den store dæmning i Mølleengen med Ringgadebroen i baggrunden. Vi skal nu ud og se på sporoptagning ved Konstantinsborg. De tre herrer er Viggo Dagø, Freddy Bendixen og Hartvig Albrecht. Og der skal igen laves lidt halløj. Albrecht har sit besvær og får lidt hjælp. De andre er lidt kvikkere. Så er vi på banen, der allerede er groet godt til. Her er vi nået frem til arbejdsholdet, der ledes af forhenværende baneformand Henry Vestentoft. Skinnerne læsses med håndkraft. Laskeboltene skæres over med skærebrænder, og spirene brækkes op med koben. Fotograf Albrecht stiller op til filmoptagelse.
Det materiel, der ikke kunne sælges til andre baner, var blevet gjort klar til at blive slæbt til ophugning hos H.I. Hansen i Odense. Materiellet blev forsynet med mærkesedler. Sneploven og den lille traktor gik bagerst i trækket. De to motorvogne M2 og M4, som havde centralkobling foran, var vendt mod hinanden for at løse tilkoblingsproblemet. M6 var sendt til Aarhus over Thorsø, Laurbjerg, Langå efter afslutningen af sporoptagningen på den yderste strækning. Materiellet kobles her sammen med DSB-vogne og skal afgå som særtog til Odense. E972 var det eneste oplevende moment ved det tog. For sidste gang kører materiellet så fra Aarhus ud gennem Viby, et uigenkaldeligt sidste farvel til Hammelbanen. Efter den lange rejse er toget nu ankommet til Odense og er ved at blive rangeret til det sidste hvilested, H.I. Hansens ophugningsplads.
Efter at have været skur ved Hammel fra 1955 til 1989 er Q114 blevet genopbygget på en original Arløf undervogn. Der er ikke meget originalt træværk tilbage i vognen, men ved hjælp af billeder og synlige spor i den gamle vognkasse er det lykkedes at få den til at se ud, som den skal. Her rangerer vi i Lunderskov. Rangertraktoren har også en fortid hos Hammelbanen som MT2 fra 1933 til 1940. Den kom til K's briketfabrik og i 1960 videre til Aalborgbanerne, som gav den et bredere førerhus og andre moderniseringer. Den blev senere købt af KLK. MT1 var fra 1956 til 1988 hos H.I. Hansen i Odense.
Efter endt restaurering er den nu på Jernbanemuseet i Odense, hvor den her ses i forbindelse med et Frichs-arrangement på museet. Derfor tog vi på en tur for at lede efter spor af Hammelbanen. Hammelbanegården i Aarhus er nu en del af Aarhus Bymuseum og er nydeligt vedligeholdt. Udhuse, pakhus og remiser er borte og erstattet af anden byggeri og grønt område. Frichs-sporet eller Åby-sporet ligger stadig i vejsiden, men uden forbindelse til landets øvrige skinnenet. Banens første mellemstation, Viby Nord, er i dag borte, og vi er nu kommet til Stavstrup station, der er spejderhus, og den er nok den mest originale i det ydre af banens bevarede stationsbygninger.
Arkitekt Wencks snurrige bygningsdetaljer ses stadig. Her udsmykninger af kvistene, og her udbøjede træmmegavle. Udkørslen mod Ormslev kan stadigvæk anes mellem træerne. Vi er på vej mod Konstantinsborg lige før Stavtrup-Ormslevvejen. Herfra er der udsigt over Brabrandssøen og den nye Engsø. Ormslev station er også velbevaret. Pakhuset blev solgt fra ved banens lukning og blev bygget op til privat beboelse. Stationens gårdsplads ses her fra vejsiden. Skuret i haven stammer fra den gamle overleveringsstation i Aarhus. Så er vi nået om på perronsiden af stationen. Vi står på vejen mellem Skibø og Harlev og betragter banedæmningen mod Harlev. Og til den anden side mod Ormslev, hvor der nu er kommet en larmende motorvej på tværs. Her er et kig under broen over Aarhus Å. En kort dæmningsrest lige inden Harlev med Stilling Randers landevejen i baggrunden.
Harlev Station er også spejderhus og kunne trænge til en kærlig hånd. Også her er pakhuset solgt fra, og her ses stationen fra perronsiden. Dæmningsrest ved den gamle Silkeborgvej ved Lilleringsskoven. Skovby Station er kun en skygge af sig selv. Vi tager en tur på banen, som nu er blevet en markvej mellem Skovby Station og Skovby Sjælevejens trinbræt. Så er vi kommet til Galten, hvor stationen er stærkt ombygget og har været brugt til flere forskellige formål, blandt andet rutebilstation. Strækningen i Låsby Enge ved Åsbæk Bro var meget naturskøn. Låsby Station trænger til en meget kærlig hånd. Den er meget original med det gamle pakhus og kreaturfolden bevaret. Ved Tovstrup er der stadig store dæmningsrester mod Sporup.
Tovstrup station er meget forandret. Så er vi igen ved dæmningen mod Sporup. Sporup station har fået nyt tag. Det gamle pakhus er stadig bevaret, om end i stærkt forfalden tilstand. Her er en smuk stenkiste ved Andbæk station. Hammel station er pænt restaureret. Den var i mange år rutebilstation med diverse tilbygninger, som nu er fjernet. Den gamle remise findes også, men er bygget sammen med andre bygninger. Den er dog ret let genkendelig. Den store dæmning ved Tulstrup Mølle er et imponerende bygningsværk. Salt station er noget forandret, men pæn og velholdt. Endestationen Thorsø var en DSB-station, og den overlevede Hammelbanen. Den er dog også uden sporforbindelse i dag. Dermed er vores rejse slut på nutidens Hammelbane.